alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme endnu en video i samarbejde med Junkyard.dk. Denne gang har jeg også fået sendt en masse lækre sager fra deres hjemmeside, og jeg glæder mig mega meget til at vise jer dem. Det her det bliver en video, hvor jeg viser, hvad jeg har fået, og så laver jeg egentlig bare et try-on-klip, som kommer ind over, så jeg kan se tøjet på. Sidst jeg samarbejdede med Junkyard, der lavede jeg en video, hvor det var, jeg stylede itemsene, og der vil være link til videoen op i kortet heroppe. Men ja, jeg håber egentlig bare, at I vil kunne lide den her video, og så lad os egentlig bare komme i gang. Det første item, jeg vil vise jer, det er denne her hvide bluse, som er fra Junkyards eget mærke, og det er egentlig bare Junkyard, tror jeg, mærket hedder. Og det er bare den her hvide bluse, som ligesom, hvor der er sådan nogle her frynser-agtige på ærmerne. Den er så fin, og jeg er virkelig, virkelig vild med den. Jeg synes, den er mega fin og lækker og mega nice, at den sådan har, hvad hedder det, sådan striber-agtige stoffet. Så ja, jeg er super, super glad for den her, og jeg glæder mig så meget til at få den brugt. Og det næste, jeg har modtaget, det er denne her sorte turtleneck, som er fra, hvad hedder det, Cheap Monday. Og den ser egentlig bare sådan her ud, og så har den sådan lidt asymmetrisk-agtig nede ved, ja, hvor den slutter, hvis man kan se det. Ja, det kan man godt. Undskyld lyset. Men den ser egentlig bare sådan her ud, og er helt sort, og så har den sådan en tyk rullekrav heroppe. Den er faktisk ret tyk sådan i stoffet. Jeg tror, den er mega lækker, sådan lige her. Her i overgangen til foråret. Og ligesom jeg faldt for, at det ligesom havde det her asymmetriske look ned for neden, og jeg synes bare, den er mega cool, og jeg glæder mig så meget til at få den brugt. Og så har jeg modtaget denne her, som er sådan en grå hoodie, lysegrå, og ja, det er bare sådan en mega oversize, som jeg lige har brættet ærmerne op på, fordi den er sådan virkelig, virkelig stor. Det her det er en størrelse small, men alligevel så er den bare kæmpe. Jeg tror også tit, at jeg undervurderer mig selv i forhold til størrelse, jeg kommer tit til at bestille for stort. Og det er så dumt, men ja. Jeg kunne godt have brugt en størrelse mindre, men den er okay, synes jeg. Den er i hvert fald mega fed til et par jeans eller sådan noget. Og ja, så er den sindssygt blød. Altså, I skulle næsten prøve at få den på. Den er så lækker. Og så er jeg bare virkelig længe gammel at have sådan en hoodie, fordi det bare er sådan lækkert og dejligt og hyggeligt. Og så, ja, nu fik jeg endelig en. Og den her, det er fra Junkyards eget mærke også. Og den er bare mega cool. Og jeg synes helt sikkert, I skal gå ind og tjekke den ud. Den er heller ikke så dyr, så den er... I like it. Og så har jeg modtaget et par solbriller, og de ser sådan her ud. Det er sådan lidt sådan nogle cat eye-agtige, er det ikke det? Jeg ved ikke. Men de her, de er mega fede, synes jeg, og jeg kan ikke huske, hvor mærke de er fra. Men de er linket ned i beskrivelsesboksen. Det er i hvert fald Junkyards eget mærke, en af dem. De har tre sådan eget mærke. Og ja, jeg synes, de er her cool. Jeg ved ikke lige, om jeg ser særlig pæn ud med dem lige nu. Men jeg kan lige prøve at tage dem på. Og ja, de ser egentlig bare sådan her ud. Jeg synes, de er mega nice, og... Ja, jeg havde egentlig bare brug for nogle sådan flere solbriller, synes jeg, og ja, man kan sgu altid bruge en masse solbriller. Det er virkelig et must-have sådan generelt, synes jeg. Og så har jeg også modtaget denne her cowboyjakke, som også er fra Junkyards eget mærke, og det er en størrelse small, men den er sindssygt stor, synes jeg. Men det bare lige handler bare lige om at få den stylet og sådan noget, og så tror jeg bare, man sådan skal acceptere, at den er lidt oversized, for det tror jeg egentlig bare generelt, den er. Men ja, den er mega nice, og jeg synes, den er så pæn i farven og mega fed med alle de her sådan detaljer med, ja, hvor den sådan lige er sådan, hvad hedder det, flænset, tror jeg det hedder. Ja, jeg synes i hvert fald, den er herre cool, og jeg glæder mig så meget til at få den i brug her til forår. Jeg synes, det er måske lidt for koldt med en cowboyjakke udenfor lige nu. Og så har jeg også en anden cowboyjakke, men den er sådan meget sådan slim, synes jeg. Så jeg synes, det er mega fedt at få en lidt oversized cowboyjakke, og jeg glæder mig så meget til at få den i brug. Jeg synes, den er så fin. Og anden sidste ting, jeg har modtaget, det er de her par bukser, som er fra Sweet SKTBS, tror jeg det hedder. Jeg ved det ikke, men de er mega fede, og der er selvfølgelig linket til dem nede i beskrivelsesboksen. Og de ser sådan her ud, og det er sådan en culotte-agtig model. Jeg synes, de er mega fede. Jeg tror, de bliver sådan mega fede sådan her til forår, og når det lige bliver lidt varmere, jeg synes, culotte-bukser, de er sådan måske lidt for kolde her om vinteren. Men de bliver mega fede, og jeg glæder mig så meget til at style dem her til forår, når det bliver lidt varmere. Jeg synes i hvert fald, de er her cool, og så er det sådan lidt, hvad skal jeg sige, man sådan jogging-agtig stof, og det synes jeg bare er sådan lidt fedt på en eller anden måde, at det sådan er lidt... cozy-agtige. Jeg synes i hvert fald, at de er mega nice, og jeg glæder mig så meget til at få dem brugt noget mere. Jeg vil dog sige også, at dem her, de er en størrelse small, men jeg burde nok have haft en ekstra small. Så altså, ja, det går cirka med smallen, men de vil nok have siddet bedre med en ekstra small. Men jeg synes i hvert fald, at de her er cool. Og det sidste, jeg har modtaget den her omgang, det er et par sko fra Converse, og ej, jeg er så glad for det. Det er egentlig bare et helt par almindelige sort Converse sneakers, og jeg synes, de er så fede. Jeg fik mine stjålne
Stjålet. Jeg fik dem stjålet. Sådan hedder det. Jeg fik dem stjålet, da det var, jeg var i Malmø i efterårsferien for halvandet år siden. Og jeg har ikke haft nogen siden, og jeg var så glad for dem dengang. Så nu er jeg mere glad for, at jeg ejer nogen igen, og jeg synes, de er så fede, og de passer bare til alt. Og ja, det er altså en vinder, synes jeg. Ligesom hvide Converse. Jeg er så glad for, at jeg fik dem bestilt. De er så fede, synes jeg. Det her var egentlig bare alt, hvad jeg havde modtaget fra Junkyard, og jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Og så må I meget gerne give videoen et like, hvis I kunne lide den her video, og skrive meget gerne, hvad I synes om den. Og så synes jeg helt sikkert, at I skal gå ind og tjekke alle tingene ud. Der er linket nede i beskrivelsesboksen. Så ja, I må bare have det mere godt, indtil vi ses igen. Hej hej!